Okay. Var det var ikke dig, der skød mig af siden, vel? Jeg kan ikke skyde dig. Jeg dræbte bare den der dræbte dig næsten. Grund af, jeg døde næsten også på grund af den der spejl. Jeg fik et point. Jeg ved lige præcis, hvad jeg har brug for. Nej, måske skal jeg have gæt op. Og... hvad som jeg skal have... måske sådan, jeg kan kæmpe med sværet også. Ja. Nå ja, jeg kan også skyde ild. Ja. Nice arrow there. Simon, du better survive. Hvorfor er den så tough? Nøj, den tog mange slag, den der. Jeg har siddet med så en Few humans ever reach them. God damn. Man. Yes, it's the only time we're allowed to deploy for a days. Should be fun. Nogle gange gør noget. You have to be a little bit crazy to reach titanium. Simon. Hvad så? Okay, skal jeg tage et klip af det der, som du kan se det, eller? Det må du gerne, fordi jeg så det ikke. Men